På Ålholm Skole i København har man fokus på rumindretning og nytænkning af lærerrummet. Skolens aula bruges i dag både som læringsrum og som hyggerum for eleverne. Børn kan godt lide at ligge. De er ikke så vilde med at sidde på en stol sådan alt for lang tid. Så børnene ligger tit op og ned ad trapper og ligger ud og læser på gangene og rundt omkring og sådan noget. Så vi er blevet mere bevidste om at bruge den aktivt. Så derfor er der næsten altid liv herude. Jo mere de er med sammen børn, jo større konflikter er der. Her der kan man altså finde nogle arealer, man ligesom trives på, ikke? Hvis man indretter rummet, så det understøtter den pædagogik, jeg gerne vil bedrive i det her rum, så kan det faktisk være understøttende for rigtig meget af det, jeg gerne vil med min undervisning. Ålholm Skole fik sidste år udviklet et inklusionsklassemøbel i samarbejde med tegnestuen Vandkunsten. I et forsøg blev alle borde og stole i en anden klasse taget ud. 6 inklusionsmøbler blev sat ind, så alle elever havde hver deres plads. Det vi har her, det er et af vores inklusionsmøbler, som vi har fået for et halvt års tid siden, godt og vel. Jens var lærer i 2. klasse, da møblerne kom. De var meget sådan, hvad nu det? Men de faldt meget hurtigt til, nå okay, nu er det sådan, vi gør. Og de tog meget hurtigt imod mig, de var glade for dem med det samme. Det er sådan et møbel, hvor man kan sidde 2 og 2, sådan en her og en her, og man kan trække bordet ud og ind her. Og så kan man tænde lys her, og så er der et stik herinde, og man kan hænge ting her og sådan noget. Det er meget hyggeligt at sidde her. Men her der har de deres ting omkring sig, og det var også rigtig fedt, at vi havde hele klassen fyldt op med dem, fordi de skulle ikke rende rundt, når vi sagde, så skal I lige tage den og den bog frem, så skulle de ikke først lige overhente den, men de havde den omkring sig. Vi har selv alle sammen nogle skuffer, og vi lægger alle mulige ting, som man skal lægge. Sådan for eksempel denne her bog, og vores læsebog og sådan noget. Og matematikbøger. Ja. Hvis det så er, at de gerne vil have fokus, så kan man lukke her. Nu er der så ikke så meget ro for ham derovre. Men så kan de fokusere her, det er faktisk det, vi gør her på begge sider. Altså har larmer ikke så meget sådan herinde, fordi har sådan indlukket. Hvis man sidder i store rum, og der er meget støj og forvirring, så kan det være svært at komme i koncentration. I og med, at der er sider på det her møbel, så giver det en afgrænsning. Børn trives godt i afgrænsninger. De fleste står bare sådan her, eller ved siden af hinanden. Men der er jo alle mulige måder, og det er jo også det, man skal prøve, fordi de kan sætte sammen, så de står midt i lokalet. Men så skal man jo igen tænke, hvad gør vi så? Fordi vi er jo vant til at have gulvpladsen. Du kan sætte både Ann og jeg foran. Den nye indretning af klasserummet betød, at lærerne måtte undervise på en ny måde. Når rammerne ændrer sig, så ændrer din pædagogik sig også. Og det er en meget fed måde at blive skubbet til på den måde. Og det gjorde så, at så måtte vi tænke det hele om og sige, hvad gør vi nu, når det er, at man ikke kan se ungerne. Så man siger, der sidder også nogen på bagsiden heroppe, og dem kan man jo ikke lige se. Så må man jo gøre noget nyt. Vi skal starte på andre måder, og vi skal som lærer være mere bevægende. Altså vi kan ikke stå mere bare og stå og undervise ud til en klasse. Vi skal ud til alle børnene hele tiden. Fællesbeskeder bliver givet på en ny og mere inkluderende måde. Når man samler eleverne i en halvcirkel, kan alle se hinanden. Det giver en bedre dialog og ligeværd mellem eleverne. Men hvordan ved vi alligevel, at puder er et navnord, når du ikke kan sige en eller et? Mathilde? Hvad er konklusionen på forsøget med inkluderende klassemøbler? Vi rammer egentlig ret bredt, synes jeg, med de her møbler, vi har. Dem, som har brug for at sidde for sig selv, og det kan skabe rum. Og så rammer vi også dem, som bare gerne vil overfokusere og arbejde videre. I dag er møblerne fordelt på hele skolen. Når eleverne har fået noget opgave stillet, i stedet for at skal sidde inde i klassen ved et bord eller sådan noget, så kan de gå ud i aflagen og sidde enten ved de her møbler, eller ligge på gulvet, eller hvad de vil, ikke? Du kan se det. Altså i stedet for at sidde ved et bord og læse, så er det jo nok lidt federe at ligge og slænge sig derovre. Altså mange gange kan man bare stille ting op, så kommer børnene og bruger det, uden at tænke over, hvordan. De bruger det bare fuldt ud til det kan bruges til, så de finder på. Det er samme grund, vi også har, at de skråner det øverste, ellers vil de sidde deroppe. Det vil vi ikke have. Hvis vi indretter rummene ens overalt, så tvinger vi børnene til at passe ind i rummene, i stedet for at få rummene til at passe til børnene. Men altså her, det skal man sidde her, og man kan stå og få ting op, og så kan man jo... Der kan man sagtens sidde derinde og hygge sig, hvis man er 8-9 år der. Er I skarpe? Ja. Hvad? Spil nu godt sammen, ikke? Ikke noget med at spille hele tiden. Godt, god kamp. Tak.
Inklusionspædagogen Michael havde en elev, der brugte skabet som arbejdsrum. Og han fandt så ud af, at den bedste måde, han kunne lære på, det var at sidde inde i et skab med lukket dør, og så skulle jeg sidde ude på den anden side. Og så blev det sådan en form for skriftestol, hvor jeg sendte en opgave ind til ham. Så løste han opgaven og sendte den retur til mig. Jeg tror, vi sad ude i aulaen i en uge eller 14 dage. Og så fandt vi så et af de andre inklusionsmøbler, som blev hans nye kontor derefter. Der sprækker i, ikke? Så der var kontakt mellem os, og han kunne sidde derinde uforstyrret, og jeg kunne sidde på den anden side og være lidt til grin, når de andre lærere kom forbi og tænkte, hvad sidder du derfor? Hvorfor sidder du og taler med et skab? Hvor jeg sådan flere gange måtte fortælle dem, jeg sidder faktisk med en elev på den anden side, og der er mening med det. Og det vil jeg sige, det er en del af det, som Ålholm kan, ikke? At vi tør at tænke lidt ud af boksen, og ikke så bange for at skal følge en eller anden form for speciel norm. Vi tør godt at gøre noget andet.